Hej derude. Så er jeg taget i Rydes Put & Take, tror jeg faktisk det hedder. Så første gang jeg er, det ser sgu okay ud. Det er et lækkert anlæg. Så der har en ø derovre, man kan gå ud på den anden side. Og den fortsætter rundt ned. Så er der en lille fiskeplads dernede også. Det ser sgu ikke lovende ud. Jeg har også fint besøg derovre, se. Den der. To der. Ja, de gør vist ingen fortræd. Så nej. Vi må se hvad det giver. Jeg starter ud med... starter ud med Goliath fra MMS i en pink-hvid. Ja. Det tror jeg på. Må håbe den giver noget. Der er guldere her i, så det var jeg sgu ikke engang, klar over, der var. Ej! Shit mand, den kom ellers kontant. Der var i hvert fald ingen tvivl om, den ville have den. Man kan sige meget om deres fiskud, men de kæmper så godt. Det skal de have. En lille en. Jeg har lidt på fornemmelsen med det her anlæg, at det er ikke de største fisk, der gemmer sig her i. Jeg tænker, der er mange i stedet for. Men det er hvordan man ser på det, om man er efter store fisk, eller man bare er efter en hyggetur. Ikke de største, men de kæmper fandme godt. Det skal de have. Så det er jo en flot fisk. Det halen er lidt ikke så pæn, men den har der fulde finder, så når jeg fisker Goliath, så er det forsigtigt jigten med toppen og små indrullinger på hjulet. Det er så ofte der jeg har min hook. Der er et godt hook herude, så vi prøver lige at tage et kast mere. Med det samme var den der igen. Den havde den der mærke krogen. Og alligevel så kommer den igen. Prøv at se, her sidder den. Så den sidder jo faktisk perfekt. Det kunne ikke være ret meget bedre. En lille fin en igen. Og det var så på den her Goliath, og ja. Vi kører videre med den. Det er faktisk ikke rigtigt at se på den, at der lige har været en fisk henne. Så og det er altså bare en super effektiv arm det her. Jeg kan kun anbefale at købe den. Der kom bare en guldad.
lidt mere størrelse på. Altså, jeg synes, den er ikke så besøgsfølgelig, tror jeg. Jeg synes faktisk, det er en fin størrelse. Fedt, der er gulderet i. Så det her, det kan man da ikke klage over. Det er da en god størrelse. Og de fighter jo vanvittigt godt ud, synes jeg. Så det kan man ikke klage over. Det er guldlaget. Så... Og det var på hvid og orange. Gode. Det er altså... Det er helt vildt, hvordan de kæmper herude. Det er godt nok lidt imponeret over. Så små fisk. Tjek det her. Nu kom der altså lidt mere størrelse på. Fin fisk. 1,5 kilo, hvad jeg tror. 1,3-1,4. Så jeg synes virkelig, at det er et fantastisk anlæg herude. Der er sgu noget for hele familien herude, det må jeg bare sige. Hvis man tager herud. Det, jeg kan kun anbefale at besøge. Jeg har haft rigtig godt fiskeri herude. Så var der sgu en lille en mere. Ikke så stor, men det er en fisk. Så var der lige en mere, og det var en guldrede, jeg kunne se ude i et stykke ude. Og jeg havde kastet med en helt gul til den. Den ville ikke. Så jeg skiftede om til grøn-blå i babyblå. Og det var lige, hvad der skulle til. Prøv lige så her. Der var vist ingen tvivl der. Det var lige, hvad der skulle til. Det er altså... Jeg synes, det er en god størrelse fisk, de har herude, og super flotte. Så nu kortet fyldt. 6 styks. Det var ikke dårligt. Så var det for i dag. Jeg fik 6 styks på land. 3 regnbuer og 3 guldere. Det er ikke de største, der er herude. Men jeg synes, det er et mega fedt anlæg, og det er i hvert fald ikke sidste gang, jeg er her. Det må jeg bare sige. De fighter helt virkelig godt. Mit setup, jeg har kørt med i dag, det var TSR'en fra Fish Innovation. Og så gør jeg igen. Det er for at snakke om min video. Jeg binder uni til uniknuder. Det er det, jeg tror på. 0,20 fluorocarbon. Og en 0,06 flatline. Og så har jeg... Kører med en 2-ledet svivel og en snap-look, og så min tungstens krog, og så med Goliath på. Jeg har taget alle fisk i dag på Goliath. Goliath, det er virkelig lækkert. Den kan bare et eller andet. Så nu er det gerne for at sige knæk og bræk det ud, og tak for at I så med.